Er det en Epic Machine dernede? Den er blå. Hvad hedder den så? Hvad er det nu blå, det hedder? Oh my god, brain fart her. Jeg troede, kisten var herovre på den her side. Det er lige et andet hus, der er det. Okay, vi er også bare totalt spredt ud her. Rare, er det rare? Ja. Ja, lige præcis. Jeg er ekstremt dårlig loot. Jeg skal ikke have det der, ikke kunne der. Og så tager den alligevel. Vi er en idiot. I har den, kan jeg forstå. Lad mig please få noget. Et eller andet. Giv mig den der. Nej, please! Jeg skal bare have en AR. Jeg er bare sådan, jeg har bare ikke nogen AR. Det var det også sådan lidt yikes. Men altså, han var stadigvæk på nokket, ham der. Så jeg ved ikke lige, hvad resten af holdet er. Jeg håber, han har noget godt loot til dig. Nej, der var sådan en grøn tom. Never mind. Der er en med mig. Jeg kommer. Død. Jeg synes også, jeg hørte et eller andet suspicious. Der er et eller andet galt lige her. Hvad var det? Der var en lyd. Derfor man har sounds, guys. Det er derfor, man har sounds. Men vi er ned i hullet. Hvorfor griner du af det? Fuck, jeg havde også det søst. Men jeg ved ikke lige helt, om han sådan indså, at han måske var lidt for langt ude der. Så er der kiste. Ja, worth. Der er blå pump hen på jer. Marie, jeg har en til dig. Du har en til mig? Yeah, en mener du det? Til mig? Tusind tak. Ah! Det her, det bliver godt. Det her bliver godt. Vi skal den vej, kan jeg se. Jamen, så går det den vej. Nå, hvem nu? Altså, en magasin. Hvad siger du, Jacob? Eller? Jeg har en P90, hvis nogen der vil have det. Ja. Herop. Det er lidt interessant game. Vi har ikke sådan rigtig mødt nogen, og vi har sådan været lidt rundt omkring, vil jeg sige. Er der ikke nogen, seriøst? Kan vi ikke hoppe ind, til vi møder nogen? Bare det ikke. Lad os finde nogen og dø til ekstra. Jamen, vi arbejder da også på sagen. Hernede! 285! Forsøg. Vi er hernede. Er det juice? En nokket. Oh, nice. Ja, nok noget. Jesus. Ja, det er mit loot. Ja, det tænker jeg nok. Ja, det tænker jeg nok. Er der nogen, der har rockets? Ja, tre styks. Fed. Hvordan kan det være 14 mennesker tilbage på den her zone? Hjælp! Jeg har en bold. Hvor er han? Åh, han flygter. Jeg troede, han stoppede ved jer. De løber derind. Ved du hvad? Du skal lige holde op. Okay, det er der kommer der. Jeg var lige ved at blive bange. Ej, ej, så hopper han. Ej, ej, hvad laver de dernede? Ja. I know, man. Dude! Hallo! Sorry. Ja, den får du, den der. Ja, undskyld. Det vil jeg gerne. Jeg bygger min egen kubel. Find din egen kubel, mand. Ramt 70, 60, plus minus. Jamen, der sidder en i sit lille kubbelort dernede også. Banan forud. Ramt 22 igen. Ramt 22 igen. Han har 2 HP, mand. Men de gemmer sig nede bag de her træer, jo, så vi kan ikke rigtig se dem. Hvor? Han er hernede, banan. Han er ramt for 100, tror jeg. Og fyr med. Jamen, jeg har ikke så mange rockets. Det var godt. Nej, guys, han er her. Vi har ham. Hvor blev mit aim af? Hvor er han henne? Jeg ved ikke. Åh, vi skal op og high ground herop. Der er en op ved os. Ram for 60. Sidste mand. Yeah, let's go! Nice. Jeg har ingen idé om, hvor den der banan blev af. Absolut ingen idé om, hvor den banan blev af. Prøv lige at se mig, der har trukket alt for meget booster. Me right here. Så fik vi endelig et win. GG, guys. Jeg elsker at sove. Jeg elsker virkelig også at sove. Det er et problem, jeg har 100%. Men hvis man vil op og have en pænere krop, altså træning, så bliver jeg nødt til at stå tidligt op, fordi mit fitnesscenter, det lukker klokken 9 om aftenen. Og jeg bare sådan, jeg stopper med at streame klokken 8 nogle gange, så sådan lidt. Så jeg bliver nødt til at gøre noget om morgenen. Det er ret nederen. Gotta do what you gotta do, man. Giv mig den kiste der. Giv mig noget godt. Well, not mad about that. Min mobil ligger i vejen, seriøst. Bare sig til, hvis I har brug for hjælp. Okay, de riftede derovre. Ja, okay. Never mind. Ses. De står derovre, de lå, de der aber. Men, altså, jeg har Levi med mig. Åh! Oh. Jeg
med materials, dog. Jeg mener, der er holdt bag dem også. Og nu spiller jeg med en tactical, man. Gud, hvad fanden skal det lige der? Åh, jeg spiller bare aldrig med tactical. Han er ramt 20 uden shield, så han er ikke shieldet op, så han er en tøs. En nugget. Ej, nogle Jimmy'er. Ej, de er sådan Jimmy's dem dernede. Got one. Nå, jeg fik dem sgu begge. Nice. Der er æbler herover, eller så er der bål op på den der platform deroppe. Den platform. Og der er stor shield herover til dig. Interessant. Det var ikke stor shield. Lol, jeg troede, det var stor shield. Det var bandager. Det er sådan det samme. Marie, jeg har købt det her skæmme del hoved. Oh, thank you. Tusind tak. Der er sniper herovre. Stående på her. Silent. Begge to kommer. En længere op. Nå, så kommer. Er der ikke en mere her? Ja, lige præcis. Han er hvid, han er hvid. Nej, ikke mere. Han er ikke lige fra Helio. Jeg beholder den her rift, kan jeg godt mærke. Ja, vi nok har behov for den. Tager du ikke nogle minis eller hvad? Stakker du minis så? De er lige er hernede, min ven. Marie. Hvad? Den er lige til Marie, den er ikke langt. Ja, de står hernede og spiller. Ja, bare ned, bare ned. De bliver skudt fra bjerget bagfra. Ja, men de er så low, seriøst. God damn it, seriøst. Han er heroppe, Yes, yes. Men jeg ved ikke, om det var ham, der havde grenade launcher eller ej. Det er totalt Jimmy's, totalt Jimmy's. Der er en støj kort op. Åh, han når lige at hoppe, man. Skal vi ikke bare tage launcheren der? I'm here. Ja, det er dog. Ja, men jeg er lidt alene. ja tak. Det skal gå hurtigt, det her. Ja. Jeg var sådan, ja, men ja, så får jeg bare begge to lige i hovedet. Man må godt streamsnipe. Jeg kan ikke rigtig undgå for de streamsniper, men hvis der man skal streamsnipe, man kommer med i samme game, så vil jeg anbefale, at man streamsniper sådan, så vi har en fair kamp. Det der med, at man bare kommer og streamsniper holdet, det synes jeg er super nederen. Ja, men det går jo fint i det her game. Jimmy-game her. Jeg tænker, at vi går ned og tager det der crate. Men der er nogen, der kommer. Der er en, der er nede på droppet, en nede på droppet. Ja. Jeg bare skyder på. Fede peder døde du. Ja, vi skal bare dræbe en. Han flygter, han har ramt to. Han er indenfor, han er gået indenfor. Okay, pas på traps, min ven. Jeg er vant til, at man bare hurtigt tager den. Der er teamet andet på mig. Okay, kan du komme væk? Jeg skulle tage en rift, og han one-pumper mig lige. Ja. Bare flygt. Du skal bare væk herfra. Ja, jamen, jeg har ikke noget problem. Jeg har rift alt muligt. Ja, jeg er højst sandsynligt mod tre hold. Ja, jeg bliver nødt til at have en anden position af den der. Det skal ikke være stuck derinde. Det skal jeg simpelthen være i. Den kunne jeg godt have ramt bedre. Altså, jeg vil bare lige sige, at jeg har 8 kills, by the way. Jeg kan bare mærke, at der sidder en eller anden Jimmy og gemmer sig et eller andet sted herinde. Virkelig dårligt. Wait, what? Noget han synes lige at flytte sig. Hvad? My bad. Okay. Jeg accepterer, jeg er lort. Jeg ved, I don't know, man. Jeg kan bare ikke bygge på det her tag. Sidder der en herinde? Det er mit forsvar lægget der. Død. Godt. Og så tror jeg, de sidste de fighter. Ja. Ej, ej. Ja, jeg stresser en lille bitte smule nu. Kan jeg godt mærke. På et skud, hvis man kommer ned, så gør det.
Jeg er lidt i tvivl om... Ja, men jeg er lidt i tvivl om, hvilken vej jeg går. Ja, jeg hører dem godt. Måske bare bygge det op. Lige nu, man. Husk at bruge min support creator code. Tak.